som hedder Vektere. Netop ved den bro har vi på det seneste og direkte blokeret skibstrafik. For eksempel at lægge skib på tværs, som ser på billedet her. Det er deres aftale, at Rusland og Ukraine lige adgang til farvand. Og til at udvikle sig yderligere, ikke sagde Ukraine præsident, at han vil med de undtagelsestilstand. Ud fra det russiske kystbevogtningsskib, der er det ikke fra den flåde. Slæbebådens krigsskibe var på vej ind i stoffet. Ifølge beskød russerne også de ukrainske skibe. 6 mand skal være blevet såret. Russerne siger, at det kun er 2. Hej. Jeg har en hankat på knap 5 måneder. Jeg vil gerne have ham kastreret, inden han ikke begynder at sprinte. Men det kan ikke blive her i december, da det jo er juli. Hvor gamle er de cirka, hvis de begynder på sådan noget? Ukrainerne siger, at de havde givet om passagen. Det i forvejen meget anspændte forhold mellem de 2 lande har nu fået en tak mere. Der indføres nu sandsynligvis militær undtagelsestilstand i Ukraine. Det skal lige vedtages i parlamentet først. Fra omkring 5 måneder. Nogen før, nogen senere. Flere steder. I eftermiddag har en generalsekretær opfordret russerne til at frigive de ukrainske skibe og deres besætninger. Min hankat gjorde det aldrig inde, men han var også rigtig glad for at være ude. Russerne spærrede al gennemsejling i går. I dag er der igen blevet forsejlet. Uffe Dresen, du har dækket den her konflikt siden den begyndte, og nu taler om militær undtagelsestilstand. Betyder det, at der er en ny krig på vej? Det er spørgsmål, men jeg tror, vi skal lægge mærke til. Det er længe fint ved 9 måneders alderen. Færst renter han ikke. Det her. Ikke fordi man vil starte nogle aggressioner over for Rusland. Det er mere et politisk signal, tror jeg, man forstår det. Et markering af, at her er noget, der finder sig mere, og at han også på den her måde føler højt for de følelser, som jo altså går højt, som vi kunne se i indslaget i Ukraine. Der er en stærk nationalistisk bølge, og han skal til valg til foråret, så på den måde forsøger han... Min begyndte ved 6 måneder cirka og blev kastreret. Han er nu 7 år og kan stadigvæk finde på at tisse rundt omkring. Har dog også en, der blev kastreret, da han var 10 måneder, inden vi overtog fra en gård, og han har ingen uheld den dag i dag, og han er 5. Det ser ud som, at vi er fuldt gang for at trænge ukrainerne helt ud af det her Azovsk. Så ifølge aftalen er et hav, som begge lande har fri adgang til. Og måske har man også tænkt sig, at man simpelthen vil prøve at fuldstændig tage kontrol med det der område. Det var sådan oprindeligt en plan om... Vægt på cirka 2 kilogram mener jeg, de skal have. En lastforbindelse. Det er jo... Men det må man opgive, og man har altså kun det bro. Men det kan være planer, de kommer offentligt, at man på den der måde søger at få en forsyningsvej til Krim, som man altså annekterede tilbage i 2014. Det er vores korrespondent. Senere i udsendelsen skal vi blandt andet til Herning. For her vil politikerne samle de troede elever og skole for sig selv, men så bliver barn jo aldrig reddet, tænker det. Hvis din dyrlæge har lukket på grund af juli allerede, så find en anden. Han bliver med stor sandsynlighed snart fertil og begynder at sprinte.
trække tilladelse, at der må bygge solceller hele rundt. Landmuseet om vikingetiden for det er nemlig modedesigneren Jim Lyngvild, der står bag. Så længe de mennesker, der kommer til udstillingen, bliver fløjtende ligeglade, hvad nogle højtravende historikere de mener. Mange danskere lider af knogleskørhed, uden at de ved det. Det kan Sundhedsstyrelsen fortælle i dag. I øjeblikket har 172.000 danskere knogle eller porøsitet. Men 3 gange, som altså op 100.000 lever med syg uden at vide det. Der anbefaler Sundhedsstyrelsen en indsats for at opspore og forebygge knogleskørhed. Og her er Holbæk et forbillede. Det vi kan se er et billede af rygsøjlen fotograferet. På Holbæk sygehus tilbyder de Så blev man lidt klogere. Grunden til, at Mikkel var så nedtrykt og stille, var, at han var blevet kradset, bidt i nakken. Der er kommet en bule på hans venstre hals, og han ville ikke nusses der. Han var forbi Dr. Dyr i dag og fik smertestillende og antibiotika-indsprøjtning, som gerne skal virke i 14 dage. Så skal vi ikke selv kæmpe med at få ham til at spise en pille morgen og aften i 14 dage. Han var blevet bedre, og var blevet mere sig selv. Men en tur hos lægen for at få den bule væk hurtigst muligt. Pris 883 kroner og 18 øre. Det går ud af anbefalingen. Det er en model, som er fra international organisation for knogleskørhed. Og hvor vi nu også har gode erfaringer omkring, at det er faktisk noget, der virker. Medicin mod knogleskørhed. Jeg har piller. 70-årige Leila Stein har taget den, så hendes knogleskørhed tilfældigt opdaget for 3 år siden. Jeg har fået medicinen så tidligt, at jeg højst sandsynligt har undgået. Skal vi ikke snart spise Moa? Tror I, Klulu Olivia er helt tilfreds med at skulle vente til fodret bliver serveret, og så var tør kosten jo sørme os tom? Man kunne lige i skimte bunden af madskålen. Og Saga Marie gik i min cola. På området. En folkesygdom, der er 550.000 danskere, der lider af. Indtil nu har vi kun fundet de 192.000. Det kan ikke være rimeligt. Vi skal have en national plan. Men i et skriftligt under sundhedsminister Ellen Nørby her til aften, at hun ikke er optaget af de andre tingene, men af at alle danskere får en god behandling i sundhedsvæsenet. Jeg kan tilføje, at halvdelen af alle tilfældene skulle arvelighed. Men man kan selv... Har en degu herhjemme, som får blandingsfoder. Han er rimelig tyk. Er der noget bestemt, jeg skal gøre? Konflikten mellem USA og Mexico brugte det afghanske grænsegas for at forhindre og presset vokser i den grænseby med de nu 2.000 migranter. Og de er havnet i noget af en flaskehals. USA tillader nemlig kun, at 100 af dem kan søge. Desperate mellemamerikanere forsøger her at krydse fra Mexico til USA. De drømmer alle om et bedre liv på den anden side. Pillefoder er bedst, da de sorterer meget i blandingsfoder, og så ikke mange godbidder. Mexicansk politi var igennem med tårgas for at forhindre dem i at komme ind i Undgå godbidder. Giv 10 gram tør kost om dagen og fri adgang til hø. Og sørg for at have et godt julelov som nævnt. Undgå blandingsfoder med mindre der spises op og ikke sorteres mellem dakker. Spred fodret rundt i buret som stimulation i stedet for i en skål. Legetøjer, forhindringer mellem seng-mad-jul er også en god idé samt et godt stort bur. USA's præsident Donald Trump advarer desuden om at lukke grænsen til Mexico. Jesper Stein, præsident Trump vil ikke have men det forsvinder nok ikke sådan lige af sig selv. Hvordan vil Trump så løse problemet?
Han vil have, at Mexico at sige går med til, Hvilken pillefoder ville I anbefale? så længe sag behandles her i USA. Mange af dem vil sandsynligvis forsøge at søge asyl her i USA, og der er det sådan, at de har lov at opholde sig her i USA, mens deres sag er behandlet. Det er derfor nu, der handler Trumps regering med Mexikos regering om, at Mexico med til, at de her personer altså op indtil de enten får accepteret asylsag eller afslag. De skal under det har man gjort. Og hjem igen, hvor lette fører i dag har betydet, at 2 personer på motorvejene. På Vestmotorvejen ud for Sorø blev en 48-årig mand dræbt, da han var passager i varevogn. Når vi går morgentur, så skal jeg da lige op og se, om der er nogen, der vil lege. Ifølge politiet. Det lille rovdyr morhunden til Fyn, og i dag var miljøminister Jakob Ellemann Jensen med til at sætte jagten på invasive dyr. Her blev en GPS-mærket morhund sendt ud i Ejby for